Ivan går i skole med sin skoletaske på ryggen, og skoletasken er meget tung. Og bliver mobbet af de store drenge, for han får buksespand som sædvanligt. Og han er klar til at gå til frikvarter og blive mobbet af de store drenge. Han bliver låst inde på skolens lokummer. Han kan ikke komme ud fra lokummet. Han sidder i en kedelig time, det er selvfølgelig dansk, og han kan ikke bogstaver, det ligner myrer, når det står i en bog. Og han er på vej hjem fra skole og har sin skoletaske på ryggen, og har selvfølgelig fået buksevand igen. Og når han kommer hjem, så banker far i bordet, og for han har fået buksevand igen. Ivan har dansk, men han ved ikke, hvad bogstaverne hedder, og han synes, at bogstaverne ligner myrer, der kravler på papiret. Ivan kommer hjem, og hans far spørger, hvad han har lært. Ivan siger, at han ikke har lært noget særligt. Hr. Olsen, Ivans far, bliver sur og slår hovedet ned i bordet. Da Ivan kommer til skole, får han buksevand af de store drenge. Ivan er på vej til gymnastiksalen. Ivan siger til gymnastiklæreren, at han ikke vil op på bukken, men gymnastiklæreren siger til Ivan, at sådan en stor dreng som dig er da ikke bange for noget, og så satte han Ivan op på bukken. Ivan klemmede sig til bukken og blev siddende, til han fik næseblod. Ivan synes, at verden var mærkelig. Hr. Olsen havde en Tarzan-bog med hjem. Den ville han læse op for Ivan Olsen, sådan at han ikke er sådan en slapsvans, for det var Tarzan jo ikke. Han kunne jo svinge sig fra gren til gren med sin kæreste. Tarzan brugte meget tid på at dræbe krokodiller, og det kunne Ivan Olsens far godt lide at se på og læse. Og Tarzan bor ude i urskoven og er abernes konge. Og fed, sagde Ivan. Men så råber hans far, nej! Og så bliver han sur. Hr. Olsen puffer Ivan Olsen op i træet. Det tør jeg ikke, tænkte Ivan Olsen, uden at sige noget. Hr. Olsen ville have Ivan Olsen op i træet, sådan han kunne svinge sig fra gren til gren, ligesom Tarzan. Men Ivan Olsen kunne ikke holde sig op i træet, og derfor faldt han ned og fik næseblod. Ivan Olsen, du er en værre gummi-Tarzan, sagde hr. Olsen. Det hørte de andre børn på gaden. Gummi-Tarzan, sagde de. Det er et skide godt navn. Haha. Gummi-Tarzan får igen buksevand, men det er han ved at være træt af, så derfor bliver han lidt ked af det. Dette er kapitel 4 af Johan, Mads og Mathilde. Ivan Olsen er ked af at blive kaldt for Gummi-Tarzan, så han sidder ned og græder. Ivan Olsen bestemmer sig for at prøve noget nyt. Så går han hen til de andre drenge og spurgte, om han prøver at skyde til bolden, men det gik ikke så godt. Så ville han prøve at cykle, så hentede han den sorte damecykel. Han kunne ikke nå ned til pedalerne, så kom en af de store og gav ham et skub. Han susede ned i gaden og ned mod en bro, og så kørte han op på broen og faldt ned i vandet. Han var tæt på at drukne, men så var der en, der fiskede ham op. Når lystfiskeren havde fisket ham op, sagde han til Ivan, sig mig, kan du ikke læse? Nej, svarede Ivan. Nå,
men så må jeg læse det for dig. Ingen cykler på broen, står der. Nå, er det sådan, men så cykler jeg hjem. Da Ivan Olsen kom hjem, var han drivvåd, og hr. Olsen sukkede så højt, at man kunne høre det helt henne på den anden side af gaden. Sikkert suk. Kapitel 5 af Helene, Sofie og Mathias. Ivan går hen ad gaden og ser de store drenge spytte langspyt. Ha, siger de store drenge. Der har vi jo Gummi-Tarzan. Hold op, siger Ivan. Så prøver han selv. Wow. Ivan prøver at spytte langspyt, men han savler bare på sin bluse. Og så råber hans far, står du nu der og sviner dig til? Ivan går ned til åen. Der kommer hans far aldrig, og han ser en fugl på en gren ovenover ham. Han hører den fløjte, så han prøver selv. Men han kan ikke. Ivan øver sig i at fløjte. Så kommer der en gammel kone og spørger Ivan om: er du ikke bange for mig? Nej, jeg er ellers en vaskeægte heks. Og når man møder en heks, må man få et ønske opfyldt. Så vil jeg ønske mig et. Nej, den slags digidar kan man jo selv få op til. Tænk nu godt om at komme tilbage i morgen. Så kommer Ivan hjem og går i seng og siger, at han ønsker sig 100 kroner, eller 1000 kroner, eller måske 7 millioner, eller at jeg var super god til at spille fodbold, eller langspurt, eller... Og næste morgen løber han hen til heksen, men han kan ikke finde hende, så han leder efter hende, og til sidst finder han hende. Så kommer hun ud af en gammel campingvogn, og Ivan siger: jeg ønsker, at alle mine ønsker vil gå i opfyldelse. Hvad sagde du? Sig det lige igen. Jeg ønsker, at alle mine ønsker vil gå i opfyldelse, men det kan jeg kun opfylde en dag. Men først skal jeg slå op i min opslagsbog. Så sagde heksen: store ønsker, mens hun bladrede i sin opslagsbog. Så fandt hun det. Side 176. Så fandt hun en stor gryde frem, satte den over et bålsted. Hun puttede mange ting i gryden, og det osede fælt. Så fik Ivan Olsen sit ønske opfyldt. Men kun i dag, sagde heksen. Ivan Olsen står og øver sig på at spytte langspyt. Han prøver at spytte på en lygtepæl og rammer han. Prøver en gang til bare sådan for at være sikker, og han rammer. Jeg kan, siger han. Og så kommer de store drenge og spørger: hvad laver du, Gummi-Tarzan? Spytter langspyt. Hørte vi rigtigt? Ja, det gjorde I, sagde Ivan Olsen. Okay, Ivan, giv os en lille prøve. Okay, sagde Ivan, og så stod de store drenge med åbne munden og glodede på ham. Han rammer lygtepælen med lukkede øjne, og de store drenge står stadig med åbne munde. Han går forbi biblioteket og låner den største bog og kører den op i klasseværelset. Og så står Ivan Olsen oppe ved tavlen og læser højt for læreren og hele klassen. Og så går han ud i gården og viser muskler til de store drenge. De tror ikke, han vil bruge den, men det vil han. Ivan Olsen giver de store drenge buksevand og låser dem inde på lokummet med gymnastiklæreren. Ivan Olsens far spørger, om han havde fået buksevand i dag. Og Ivan Olsen siger nej, men jeg har givet en af de store drenge buksevand og låst gymnastiklæreren ind på et toilet. Stop.
Ivan Olsen kommer hjem fra skolen, og Herr Olsen spørger, har du fået buksevand i dag? Nej, siger Ivan Olsen. Sig mig, lyver du nu også for din far? Nej, sagde Ivan Olsen og slog hånden ned i bordet, så Tarzan faldt ned og blev spist, altså i bogen. Ivan Olsen løfter sin far op i et træ, og Herr Olsen sidder fast i træet. Man kan få næseblod, sagde han. Ivan Olsens far ligger i sin seng med en ispude på hovedet og siger, au, au, au. Herr Olsen fik næseblod. Ivan Olsen tager en damecykel frem og cykler en tur med den store damecykel fra sit hus. Ivan Olsen og den store dreng, de cykler om kap, og så lander de lige midt i Panvakanva, og 300 dåser kattemad lander lige oven i dem, mens der var en dame, der var ved at betale for en pakke gær, og de får hen til dem. Ivan Olsen kom cyklende ned til søen, og de 4 mænd, der sad og fiskede, hoppede i vandet. Og så kom Ivan Olsen og fiskede de 4 mænd op, og så fik han 4 torsk med hjem, og så cyklede han hjem. Kapitel 9 er lavet af Alexander W. Freja og Daniel. Ivan ser på en fodboldkamp. Det ser sjovt ud. Det vil jeg også prøve. Ivan kiggede på fodboldspillerne. Den mand var gammel. Pas på ryggen, sagde manden. Hvorfor råbte du pas på ryggen? Fordi det er sådan noget, man siger til en fodboldkamp. OK, sagde Ivan Olsen. Ivan Olsen ser på en fodboldkamp, og en mand har fået flue i det ene øje. Vi mangler en spiller, råber en af spillerne. Her kommer jeg. Så kommer Ivan ind på banen og dribler op af hele banen. Og så er der mål, skreg dommeren. Og nu går jeg hjem og spiser aftensmad. Kapitel 10, lavet af Alexander, Freja og Daniel. Ivan Olsen sover som en sten. Han drømmer om sin mærkeligste dag i sit liv. Ivan står tidligt op, og så går turen til heksen. Men heksen var der ikke. Nå, sagde Ivan og sukkede. Ingen ønsker til mig i dag. Klokken 9 faldt Ivan ned fra bukken og fik næseblod. Klokken 10 blev Ivan låst inde på et af skolens lokummer og ikke kunne komme ud. Når Ivan kom hjem, havde hans far en ny Tarzan-bog. Den hed Tarzan vender tilbage. Se min dreng. Ja, det må jeg vel.